What's up guys? Velkommen til den her video. I dag, der skal vi på tur, så vi går lige en tur. Jeg kommer om lidt. Okay, vi skal faktisk på skovtur. Og vi vinder det her game her, ikke også? Okay, nu er vi ude ved toiletterne. Og det er fordi, så kan vi ligge herinde. Og så er det, vi skal faktisk, nu er vi her, og vi skal faktisk have en alvorlig snak. Det er fordi, jeg bollede med en ko i dag, og det må man ikke. Så blev den ko lidt sur, og så gik den amok på mig. Jeg fik en blå mærke på skinneben. Vil du faktisk se? Okay, I får lige lov til at se. Okay, vi sidder lige der. Og lige der er på blå mærke. Så vi har en blå mærke der. Og det gjorde faktisk meget ondt, fordi den sparkede mig lige på skinnebenet. Og så lavede jeg en backflip, og så lige hovedet af den. Så spiste jeg nogle kolemmer. Og så er vi færdige.